skal vi heller ikke være alt for hårde ved den stakkels Rihanna, og derfor får hun også dagens kys. Ja, og nu står jeg lige foran og dækker hendes smukke, fantastiske ansigt. Hun får dagens kys, fordi hun sætter rigtig meget pris på sine fans, og igen har været på Instagram for at hente inspiration. Lad os lige se, hvorfor det er, jeg giver hende dagens kys. Det gør hun på grund af det her billede, hvor hun skriver, at hun aldrig har fået så meget kærlighed fra en mand, som hun har fået fra en fan. Jeg prøver lige at få det til at rime på dansk. Det du overhovedet ikke. Lige så meget kærlighed fra en mand, som hun har fået fra en fan. Altså, det er selvfølgelig også lidt tragisk, hvis det viser sig, at Rihanna får mere kærlighed fra folk, hun slet ikke kender ude i verden, end hun gør fra en mand. Men i hvert fald så er det mega sødt. Det viser jo i hvert fald, at hun sætter pris på sine fans, som jo blandt andet er mig. Jeg elsker hende overalt på jorden. Og derfor synes jeg, hun får som et dagens kys for det her. For at sætte pris på os alle sammen.